Vidste du, at man ikke får et løsere opslag ved at holde to pinde sammen og slå op rundt om dem? Det skal man ikke, nej. Man får et løsere opslag ved, at man slår op. Så holder man sin pegefinger her, og så er det stykket her mellem de to masker, der er afgørende for, om dit opslag bliver løst. Så du slår altså helt almindeligt op, strammer til hertil, og slår så helt almindeligt op igen. Så kan du benytte dig af strikkesilas opslag. Men det er som sagt mellemrummet. For prøv at se her. Hvis jeg strammer helt til, og så får den helt herind, og kvæler godt til. Oha. Så bliver det rigtig stramt. Men slår man op over to pinde, sådan her, så får du ikke mere afstand mellem her. Du får bare en længere maske. Det vil sige, at du får sådan noget langt, grimt noget, der hænger hernede. Over to pinde, det var mormors gamle tip. Og det holder desværre.